som det var særligt synes det så terror i Europa. Han kommer ikke bare ur Midøstri til interne terror. Det vil prædika hater og legging og til rakt frækland med andre sørste tøyene. Til eisen i Danmark vil dømer at det vil interne terror, det vil prædika hater og legging og jihad, islamisme og i Moskva i Danmark. Og ta ma skjøtnesjon gjerne, og et sted som hun tidligere som øyelig og vanligt, og vi vet ikke hvordan det hjelper, men hun atler gjerne lov fram som sier at alla prædiker som blir hiltner i Danmark, og som ikke i dansk, skulle omsettes til dansk, så man kan ha etterlitt som fyrir fram. Et mål som det blir prædiker i førjen, som ikke er dansk, førest. Kjem dette reka til føreske kyrkjener og menigheter i førjen. Det vi spurt kyrkjemaler var han om. Han kunne ikke svære greit på det, han sier vi kan det. Og i det, bare nå her inne i Folketingssalen, tog det opp i sporentrømmene med statsministeren, og jeg var ikke nøgt til Sverige jeg fikk. Hun kunne ikke garantere at føres for undantid. Det er ikke at føreske menigheter, føreske samkommer, skulle ligge under mistanke for å prædike terror, tog at det teffer fram i omkring enstøkken Moskva i Danmark. Til så ikke her, hva Mette Frederiksen Sverige, at Sverige er bestemt ikke nøgt vi, etter en mål som er ferdig at fylle opp. Statsministeren talte i sin indledning om det, der skete i Frankrig, og det er jo dybt ulykkeligt. Men det er jo også skræmmende, at der også i Danmark er islamister. Der er også mennesker, der er radikaliseret i Danmark, og som prædiker hellig krig i Danmark. Og derfor synes jeg, at regeringen har sin fulde ret til at gøre alt, hvad den kan for at bekæmpe det had, som bliver prædiket, og det ønsker om ødelæggelse, som bliver prædiket i moskéer rundt omkring. Og det er vel derfor, man har bebudet en lov, der vil sige, der vil bestemme, at alle prædikener i Danmark, som ikke er på dansk, skal oversættes til dansk. Jeg ved ikke, hvor meget det vil hjælpe med, jeg respekterer selvfølgelig regeringens ret til at gøre det, hvad den kan. Mit problem er, at et af de sprog, som der prædikes på i Danmark, som ikke er dansk, det er færøsk. Der er en del færøske kirker, færøske menigheder, som i årtier har virket i Danmark. Kan statsministeren love, at vi ikke ender i den helt groteske situation, at færøske menigheder, som har levet her i årtier, skal oversætte sine prædikener, fordi der er mistænkt. Man er mistanke om terror. Tak for det. Statsminister, værsgo. Nej, det kan jeg faktisk ikke love. Fordi vi, selvom jeg har alt mulig respekt og sympati for, at der bør prædikes på færøsk i Danmark, og der har jo aldrig nogensinde mig bekendt været nogen som helst problemer i den sammenhæng. Der har jo i det hele taget ikke før i tiden været problemer med trossamfund, der er kommet til udefra, ej heller selvom at der er blevet prædiket på andre sprog. Der, hvor vi har problemet i Danmark nu, det er den islamistiske terror. Det er den radikaliserede islamisme, som jo har slået ihjel igen på europæisk jord, og jeg er glad for, at der også bliver responderet på den del af min tale, og jeg håber inderligt, at det, jeg sagde afslutningsvis, også vil blive kvitteret for i Folketinget, at et angreb på Østrig og et angreb på Frankrig er et angreb på Danmark og på vores fælles europæiske værdier og måde at leve på. Vi ved, at der nogle gange er blevet prædiket i moskéer i Danmark med hadsk tale, og det bliver vi nødt til at gøre alt, hvad vi kan for at bekæmpe, og derfor kan jeg ikke stå i dag og give garantier for, hvordan den her indsats præcis den ender. Sjúrður Skaale for det sidste spørgsmål, værsgo. Hvis det bliver således, at færøske menigheder og kirker skal oversætte sine prædikener, fordi de er under mistanke for det, så er det i hvert fald en sag, som jeg vil forfølge så længe som jeg kan. Jeg synes, det er helt grotesk. Mig bekendt har vi aldrig haft problemer i Danmark med den katolske kirke, med den franske kirke, med den norske kirke, med det jødiske mindretal eller andre mindre religioner, der er kommet til Danmark udefra, og hvor man har brugt sin grundlovssikrede ret til at dyrke sin egen Gud og sin religion, mens man er i Danmark. Men vi har et problem med den ekstreme islamisme, og det har vi også i Danmark. Og nogle af de problemer, vi oplever, knytter sig og har knyttet sig til noget af det, der er foregået i og omkring moskéer. Derfor er det et opmærksomhedspunkt. Det var det for den tidligere regering, for den forrige regering. Det er det også for den her regering. Og derfor kan jeg ikke i dag give forsikring om, hvor vi præcis lander på det her. Fordi tanken om, at man står en fredag til en fredagsbøn i Danmark
og taler hadsk om jøder, homoseksuelle eller imod Danmark. Det kan og det skal vi ikke acceptere.